og velkommen til Videofantast podcast. Ja. Ja, vil du starte? Skal jeg starte? Du skal starte. Nå, okay. Der kommer lidt Marvel-blad. Champions, alle de unge helte fra Marvel-universet. Samme gruppe, de gider ikke være sammen med alle de dumme voksne mere. Og det koster 45 kroner, men det, der er det fede ved det, det er, at det rammer os, der er tegnet. Og det er bare så super lækkert til dem. Det er, siger Miss Marvel farvel til Avengers, gider ikke rent de der idiotiske voksne, der bestemmer, hvad man skal gøre. Ligesom hendes tåbelige far. Så nu er der alle de unge sammen. Champions, og det er super cool. En superhelt, der er endnu mere super cool, det er Jessica Jones. Hun er nu tilbage efter mange år, efter at have fået en populær tv-serie. Kommer en ny serie med hende, og det er vist noget med Luke Cage og deres barn, og så videre, så videre. Der er vist problemer i horisonten. Og det er tredje valg. Ikke Hillary, ikke Trump. Det er fjerde, for du glemte Cthulhu. Nå ja, okay. Nu kan vi ikke bare stemme på Loki, simpelthen. Vote Loki! 145 kroner. Så en lille humoristisk om den amerikanske valgkamp. Og om den gode God of Mischief. Og så er der kommet en samling, og det er jo selvfølgelig for Image. Og så ved man, at det er en billig samling til kun 90 kroner. En ny fed serie, Black Road. 90 kroner. Og en anden god tilbudspris. En ny fed serie. The Discipline, 90 kroner, og rosinen i pølseenden, Headlopper, det er dog ikke, det er, dog, det er et dobbelt stykke album, så koster også dobbelt meget, 180 kroner, og den er bare super cool. Det er sådan en humoristisk sort-sort-serie, der også er morsom og spændende og fantastisk og, tegnet. Og den er jo tegnet af Andrew McLean, og han kommer faktisk på besøg i slutningen af november i butikken. Nå, okay. Så det er nu, man skal secure sig sin headlopper, så man har noget med at komme ud og lave en lille tegning. Vi har også været enkeblade, vil jeg også sige. Vi skal nok sige noget nærmere om datoen, når vi kommer lidt tættere på. Ja, men headlopper. Det er da faktisk ret cool. Så er der kommet et nyt bind i Kobolds udgivelse af Kredisen, de bedste striber, og det er fra 60'erne, og det var nok der, hvor serien nåede sit absolutte højdepunkt. Her, 348 kroner, og det er bare super godt. Det er Radiserne, Peanuts, og det er Schultz, det kan ikke blive bedre. Men så sker der her i slutningen af måneden, ja. Kommer jo en ny Marvel-film. Med en meget usædvanlig Marvel-helt, som er Doctor Strange. Og der er to album. Første album har vi selvfølgelig. Den nye serie, 225 kroner, den er virkelig god. Virkelig god, faktisk. Gamle serie noget til ære og værdighed, efter at have blevet stemmet og behandlet i mange år. 225, ja. Og så er der også 225, en lille prolog til selve filmen. Og her kommer Batch jo bagpå. Han er også på forsiden. Og gang med at kaste en formular. Eller en trylleformular. Af spell. Du kom med et engelsk ord midt i en podcast. Det er det, jeg altid fortæller for. Ja. Jeg ville have brugt spell fra starten. Ikke? Men gør noget ved det. Ja. Påpeger det. Og spæder et meget bedre ord end trylleformular. Nej, det trylleformular er udmærket. Nej, spæder ikke godt. Og, men så er der også kommet en lille bog om selve. Det koster også 225. Okay, det er altså alt. Strange koster 225 dage. Strange. Og det bog, Strange. Men det her er hans navn. Han hedder ikke Dr. Mærk. Han hedder Stephen Strange. 225. Og det er en bog om figuren og tegner og forfatter og alt muligt. Hans fjender og venner og dem, der er mærkeligt. Det ville også bare være så forfærdeligt, hvis han havde Dr. Mærkelig. Dr. Mærkelig. I gamle dage, så havde han jo Mesteren. Okay. Det første hæfte, jeg nogensinde oversat, det var Dr. Strange. Okay. Sort-hvid på mange år. Det er derfor, du elsker Dr. Strange så meget. Ja, det var jeg også før. En af mine favoritmarvel, det vil jeg lige sige. Ja. 225 kroner, og det var det. Og husk at se filmen. Vi glæder os til filmen. Simpelthen. Det var det. Jeg tror faktisk, jeg hørte nogle rygter om, at de er blevet lidt nære med billetter, så vi får ikke lov at holde en konkurrence om billetter til Dr. Nå. Strange. Men at de måske ville sende noget merchandise, så kunne have en konkurrence om noget merchandise. Okay. Det var også værd til mig. Simpelthen. Så er der kommet nogle bøger. Og nu er jeg i gang med Marvel. Så er der The Complete Marvel Cosmos til 210 kroner.
Og det skal siges, at hver evig eneste lille entry hernede, ikke, er på en eller anden måde kommenteret af en eller anden fra Guardians of the Galaxy. De har simpelthen på skift kommenteret på de forskellige ting, der er i den. Så en rejseguide i Marvel-universet, og det ser helt vildt fedt ud. Og ja, rimelig funky med Guardians of the Galaxy-kommentarer. Det er ikke den seriøse. 10 kroner. Yes. Deadpool. Drawing the Merc with a Mouth, og den er stor, og den er tung, og 410 kroner, og til gengæld så er der simpelthen 3 årtier samlet i af tegninger, og der står her, featuring exclusive Willie Brown art print, hvilket er hans fantastiske egne tegninger, så det er cool. Det er rigtig cool, så. Alex White, Every Mountain Made Low, til 90 kroner, som er... Og det var en horror story i virkeligheden, ikke også? Det handler om hende her, som kan se spøgelser. Og det er egentlig ikke særlig rart, fordi spøgelserne kan også se hende. Ja, men i modsætning til ham, hvor han kun ser dem, så lader det til spøgelserne her, som ligesom kan berøre hendes sjæl, og det faktisk er smertefuldt og ubehageligt. Og da så en af hendes venner dør og bliver myrdet, så er det jo ikke til at slippe af med det her spøgelse, der gerne vil have hævn. Så hun påtager sig at finde ud af, hvem der har dræbt hendes ven. Og det viser sig at rode hende ind i en hel masse ballade, og med en større kæde af noget, der hænger sammen, og folk der efter hende. Spænding, horror, alt sammen en. 90 kroner. Cassandra, Rose Claire og Lady of the Ice til 170 kroner. Det er en science fiction, og handler om den her by, der kun er beskyttet, som det var sådan en Antarctic wilderness, så der kun er beskyttet af en meget tynd... glaskuppel, og den er altså ligesom ved at gå i stykker, og pludselig så er der de her, sådan, som skal finde ud af, hvad kan vi gøre for at redde vores verden, og det er et menneske, og så er det selvfølgelig en android, og så er det et eller andet, der hedder, ja, forskellige andre væsener, så ægte science fiction, 170 kroner. Det var, hvad jeg havde bøger. Så er der kommet lidt manga. Der er kommet The Monster Girl Encyclopedia, som står er kun for mature Monster Girl fans til 270 kroner. Det skal siges, at det fik jo mig til at tænke, de har bare bryster alle sammen, men det har de altså ikke alle sammen i hvert fald. Og det er jo mega søde tegninger. Helt vildt søde tegninger. Så se, frygtelig grizzly her for eksempel. Ja, meget, meget søde. Mm. Så en monsterbog fortolket med piger hele vejen igennem. Et absolut must. Helt sikkert noget, der skal på ønskesedlen til du. Så har vi fået her The Black Museum, The Ghost and the Lady. 280 kroner, det er bind 1. Og den handler om alle de historier, man ikke har hørt om Florence Nightingale, og hvordan hun var involveret i noget mysterie, og der er noget morhistorie, og alle de her hemmelige files, der findes på Scotland Yard. Okay. Og som nogen begynder at grave i og finde ud af. Så det er dame med lampen, der er været tilbage og går derovre. Det er nemlig det, der er, som øjensynligt har en eller anden hemmelighed. Okay. Jeg synes jeg faktisk, at det er i hvert fald et plot, jeg ikke har hørt før i en manga. Så er der kommet en ny Avatar. Det er North and South Part 1. Selve tegneserien må være nummer 13 i serien. Der kommer sådan, de kommer 3 af 3, ikke? 100 kroner. Hvis man vil læse mere om, hvad han har travlt med. Det er den sidste luft under. Så kommer der Neko Gahara, The Stray Cat Samurai. Med hovedpersonen Mushido her, som lever et liv som vandring, som regnet passer ikke ned i Nordchio. Det er det, hvor overskriften beklager. Og har et hårdt liv, og hvordan man ellers klarer sig igennem som samurai og så videre, og hvordan man klarer sig, når nu er alle de her onde masters, som styrer de her drug lords, som sælger catnip. 110 kroner, det lyder faktisk rigtig sjovt. Så det. Så er der ikke kommet så mange spil. Til gengæld det, der er kommet ikke helt lille. Ticket to Ride. Ticket to Ride, den nye udgave, Rails and Sails. Det er den danske udgave. Og den svenske, norske, finsk. Til 650 kroner. Skinner og skibe. Hvad hedder det? I den her udgave har man... For det første er det et dobbeltbræt. Man kan vende den ene vej eller den anden vej. Og man skal enten på tværs af verden, eller også skal man sejle rundt om alle søerne op der i Nordamerika. The Great Lakes. Så. Og det fungerer principielt ligesom Ticket to Ride, bortset fra, at der jo så er nogle kort, som er til skibe, og nogle kort, som er til tog. Og man skal fra starten af vælge, hvor mange figurer man vælger at tage tog, hvor mange vælger at tage skibe. Man kan så bruge en action på at bytte om, hvis man vil det senere hen.
Og ellers så fungerer det pretty much på samme måde. Men der ligger nogle kort vendt ud af det ene, og nogle kort vendt af det andet. Og når man tager et eller andet, så kan man få lov til selv at vælge, hvad det er, man gerne vil have vendt ud af de andre. Alle jokers findes til at begynde med i togstakken, så det skal man jo være opspurgt. Det kan være, det er sejt at starte med togstakken i håb om at få nogle jokers. Men jeg glæder mig til at prøve. 650 kroner. For days of wonder. Det var, hvad jeg havde spil, så det var ikke overvældende. Men spil skal der blive rigeligt af her i weekenden. Det er tid til WeekendCon nummer 35. 35. Og det er den her weekend. Det er fredag den 14. til søndag den 16. Og det er jo non-stop gaming i 3 dage. Hvis nu man bare er nysgerrig og ikke er sikker på, om WeekendCon er noget for en, så har de altså sådan en gratis dag om lørdagen, hvor man kan komme ud for bare at se, hvad det er, WeekendCon går ud. Man kan ikke melde sig til nogle turneringer og så videre selvfølgelig, men man kan komme ind, og man kan kigge og så videre. De kører også rigtig sej JuniorCon, hvor man kan komme ind. Jeg mener, det er 20 kroner for et barn, og så følger der en gratis voksen med, og så kan man komme ind, og så er der spil for alle aldre, jeg vil tro, fra omkring 4-5 år og op eller et eller andet, hvis man gerne vil ind og snuse til noget brætspil, måske også rollespil for børn osv. Der plejer også at være et malebord, som regel, så vidt jeg husker. Okay. Et malebord. Og så er der kun én meget vigtig besked. Nu har vi ligesom sluppet det på de andre officielle medier. Det er jul om 3 måneder. Ja, det er det også, men det var ikke det. Den 22. oktober i år fylder Fantastisk 45 år. Og i den anledning, så vil vi rigtig gerne invitere alle vores kunder til fødselsdag herinde. Og der vil være noget øl og sodavand og nogle snacks og ting og sager, og 20% rabat, ikke at forglemme. Og hvorfor skal folk altid have gaver, når det er vores fødselsdag? Hvorfor skal vi ikke have gaver? Det ved jeg ikke. Det er uretfærdigt. Du vil gerne have en gave, siger du. En eller anden, kom med en gave til Morten. Nej, overhovedet ikke. Påpeger bare, at det er uretfærdigt. Okay, men vi havde egentlig forestillet, at skulle være gaver til kunderne. Vi havde tænkt os, vi har nogle af den her Wheel of Time-kampagnen, som jo er en rigtig lækker stor bog. Og vi havde lidt forestillet os, at hvis folk købte for mere end 500 kroner på dagen, så ville de få tilbudt at få sådan en gratis oveni. Og det er selvfølgelig så længe lager hæves. Vi har jo ikke uanede mængder af dem, men vi har en del, og vi tænkte, at de skulle bruges som en gave for os til kunderne. Så jo tættere vi kommer på, jo flere finurligheder finder vi sikkert på. Men de bliver først afsløret, når vi kommer lidt tættere på endnu. Så det var det for i dag. Tak for i dag. Hej.